Hi. Hi, Demar. Dennis here. Ja. Ja, Dennis ist Finn. Hello, hello, Video, Dennis. Mappa. Wir sind bei Ende YouTube. Okay. So, say wie liebe Bus Linu. Ja. Ja. Yes, so, Vi er stadig lige på Nørrebro. Vi er lige nu på Nørrebro. Jeg har lige kørt. Så ja. Du burde, det ved du godt rigtigt. Så ja. Ja. Se, det der er vores taske lige herover. Er det ikke dig? Ja. Så har vi vores, en anden ven. Hjalte. Sig hej. Sig hej. Jeg har ikke noget tag. Ja. Ja. Jeg vil komme og gøre det. Ja. Så ja, vi har mig, Dennis har Roblox. Ja. Så Dennis har startet før os, ja. Mig. Ja. Dennis har startet 2015, og jeg har startet 2016, så ja. Det er rigtigt, Dennis, jeg siger. Okay. Okay, så... Jeg vil. Jeg har nogle gode venner. Jeg har gode venner i skole. Ja. Der er en af vores venner, der hedder Jas, han er fødselsdag i dag. Det, altså, det var sådan, at han havde fødselsdag, men vi har sagt tillykke til ham. Ja. Yeah. Så har vi lov at gøre til ham, men det er hemmeligt. Ja, yeah, så... Det er hemmeligt, og så i morgen skal vi hjem til Lajas. Ja. Yeah. Så kan vi så måske give ham ham der, så giver vi ham ham der gaven. Ja. Yeah. Ligesom med mig. Og jeg har tegnet bedst tyrkisk Anders. Okay, og jeg har tegnet, at kongen er jeres, og så er mig og Dennis og Abdi og Hjalte er gold. Så Abdi er vores ven, og Hjalte, det er ham, der sidder lige her. Okay, roligt, Hjalte, roligt. Okay, men det er ikke sådan, at gøre, han bare fjoller. Han bare fjoller, rigtigt? Ja, han bare fjoller. Åh, så se, nu er vi så herovre. Ej, vi kan ikke gøre det her, vi er nødt til at komme her. Jo, lige til alle sammen. Så ja. Okay. Og vores chauffør sidder lige og kører. Og han hedder Jannik. Jeg ved ikke, I kender Jannik. Hvad? Hvorfor kan jeg tisse? Det er Weekend Ninja. Weekend Ninja. Okay. Okay, hvem? Han er ikke Tombi. Hvem? Tombi? Han er ikke Tombi. Hvad er det her med Tombi? Men er zombie eller Tombi? Okay, så ja. Så hvem er der kender Minecraft? Dennis, kender du Minecraft? Ja. Yeah. Jeg kender også Minecraft, godt. Jeg har Minecraft på min computer. Kan vi også spille sammen på Minecraft? Når vi har legeaftale. Jeg har ikke noget Minecraft på min iPad, men kender du Fortnite? Hvad? Fortnite? Kender du Fortnite? Nej, vent. Okay. Jeg skal lige spørge noget. Okay. Ayan? Hvad? Nu og hvad? Jeg har Minecraft to kontor. Men jeg skal lige sige noget. Jeg er også en YouTuber. Og min YouTube-channel hedder Ayan The Cool Neutron. Yes. Vi hedder Dennis Ninja. Alle ved det godt, fordi vi laver videoer lige nu, selvfølgelig. Ja. Yeah. Så, ja. Ja, og så skal jeg til Dennis Ninja. Ja, og så klik like button. Klik the like button og subscribe to Dennis and me. Så ja, vi er bibor. Så se lige rundt, er det ikke dejligt? Se. Se, vi kører lige nu. Kan du godt se? Jo. Ja, godt. Jo. Okay, godt. Og så se lige på den anden side. Det der har jeg ikke set. Ved du, hvad det der er? Nej. Men. Så ja. Okay, så vi har mange gode venner. Har vi? Så jeg kender jo Kenny Yimudi. Ja. Jeg tror, jeg de kender Moody. Okay, det tror jeg også. Jeg ved det. Okay, hvad vil jeg sådan her? Okay, så... Okay. Er det bedre, hvis vi tager huer af? Ja. Så Dennis? Hvad? Sidste gang, du har glemt din hue i bussen, ja. Og du var der ikke i dag, så havde jeg taget den med hjem, og så puttede jeg bare på min taske. Ja, så efter i morgen, så kom du i skolen, og så har jeg givet dig huden. Ja, og vores skole hedder Fælsmark Skole, rigtigt? Ja.
Du har, vi har lavet nogle videoer om det. Mm-hmm. Om Facebook-skole. Du har set den. Ja. Ja, og jeg er lidt skør nogle af den. Ja. Og du kilde. Okay. Okay, okay, jeg er lidt skør nogle gange. Ja, du er lidt skør. Han er lidt skør, Arjan. Ja, det er mig. Okay, vi skal ikke lave video om Dennis Law. Nej, vi skal ikke lave den. Vi skal ikke spille den, eller... Ja, men det er ikke Dennis Law, det er... Hvad? Oh my... Oh no! Hvad? Hvad? Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt, han hedder Hjalte. Det er det her. Det er det. Ja, han spiller. Spiller du Minecraft? Oh my. Nå, okay. Fordi dengang Dennis var der ikke i den her skole, så havde Hjalte spillet Minecraft. Ja. Ja. Godt, så er vi måske her. Så er vi herovre i stedet Nørrebro. Ja. Igen. Han er på Østerbro. Nej, det er ikke Østerbro, det er Nørrebro. Jo. Hvorfor skulle det være Østerbro? Abdi bor på Østerbro. Der kommer ild. Ja, det gør han. Eller på Nørrebro. Ja. Han bor ikke på Nørrebro, han bor på Østerbro. Hvem bor på Nørrebro? Nørrebro. Han er med Tjink. Okay. Ali og Adam og Ali selvfølgelig. Nej. Selvfølgelig. Lille Ali, min er. Også den store Ali. Ikke min lillebror, men den anden Ali. Der går i vores skole. Nå. Ham der er den store. Så ja. Så der, vi er inde bag en bus. Du kan godt se bussen. Så okay. Så den er måske vi færdig. Okay, så er vi færdig. Okay. Vi ses senere. Subscribe to mig og Dennis. Ja. Yeah. Og jeg har med at subscribe med Dennis. Hvorfor græd? Okay, goodbye. Goodbye.